Og nu kommer en unødig oplysning. Termitter kan blive op til 50 år gamle. Da jeg var en ung termit, måtte vi trage 50 km i sne uden sko på for at finde et godt stykke træ. Det byder man ikke børn i dag. I har fået en unødig oplysning. Og nu kommer en unødig oplysning. Eskimoer har over 100 ord for is, men ingen ord for goddag. Og goddag. Jeg har fået en unødig oplysning. Og nu kommer en unødig oplysning. En rejs hjerte sidder i hovedet. Hvad er der? Hovedpine? Nej, hjertebanken. I har fået en unødig oplysning. Og nu kommer en unødig oplysning. Søstjerner har ingen hjerne. Undskyld mig. Ja. Kan du sige mig, hvor stranden er? Ja. I har fået en unødig oplysning.